I havde chancer i går til at score, men I fik kun en enkelt kasse på tavlen. Hvad skal I gøre anderledes mod Letland i morgen? Ja, det er alle standardsvarene. Vi skal ind og have trafik foran målet. Vi skal have fat i anden og tredje pukke, få fat i returen, gør det svært. Målmænd på det her niveau, de er utrolig dygtige, og hvis de ser pukken, så stopper de den, og så skal vi selvfølgelig, selvom man tror, der lige er en givet målchance eller scoringschance, så skal man sørge for, at pukken den ikke bare bliver skubbet ind over stregen. Den skal hele vejen igennem nettet. Hvad er den vigtigste ting for jer i morgen? Det vigtigste ting for os i morgen, det er, at vi fortsætter det spil, vi har spillet sidst på kamp her. Hvis vi bliver ved med at løbe på skøjter og spille i højt tempo, skabe chancer, så synes jeg selv, at vi sætter os i en rigtig god situation. Vi har spillet godt ishockey, men vi har selvfølgelig ikke fået det resultat og de point, som vi havde håbet på. Og det gør selvfølgelig, at vi spiller lidt med ryggen mod muren nu. Men igen, vi skal ud og ture og spille ishockey. Vi skal ud og spille på vores præmisser. I går mod Tyskland, når vi spiller i vores tempo, så er de svært ved at hænge med. De står meget i deres egen ende. Men lige så snart vi ligesom spiller på deres præmisser, så er de fysisk stærkere end os. Og ligesom kan tvinge til, at kampen bliver spillet på deres præmisser, og det er selvfølgelig ikke til vores fordel. Tror du, at letterne er en smule mere eller mindre disciplineret end tyskerne? Igen, det er svært at sige. Vi kender ikke holdene hernede. Men igen, lidt er selvfølgelig ikke en lidt af den type en tysker, så de er formentlig ikke så fysisk stærke, men så er de formentlig lidt mere teknisk dygtige og skøjteløber og så videre. Så det er måske mere et hold, der ligner også lidt mere end tyskerne gjorde. Du er den danske spiller med mest istid. Kan du mærke det i benene, at du er så meget på is? Nej, altså nogle gange så er jeg lidt træt dagen efter måske, eller der hen på aftenen, hvor man kan mærke, at man er begyndt at slappe lidt af efter kampene, men jeg synes, det er gået fint indtil videre. Selvfølgelig kan man godt mærke det nogle gange derude, hvis man er fast i sin egen zone i halvanden minut eller et eller andet, men jeg synes det er gået fint indtil videre. I morgen står jeg over for Letland. Hvordan tror du, den kamp bliver? Jeg håber, at vi kommer ud akkurat ligesom vi gjorde med tyskerne indtil at spille. Kan vi spille akkurat samme kamp og få nogle flere mål ind, så jeg er sikker på, at det skal nok skal gå vores vej til i morgen. Hvad er det, I skal gøre for at få flere mål? Vi skal score. Vi skaber jo chancerne. Jeg synes, vi havde lidt stolpe ud i går, og den lå derinde. Og selvfølgelig er det enormt træls, men de skal jo ind i målet, og det må vi må jo skabe de chancer frem igen, og så må vi sørge for, at de sidder der.